この一つのボールで世界を変えよう。皆さん寄付してください。お願いします。Ein Ball kann das Welt ändern. Du kannst auch. Bitte spenden. Una parada può cambiare il mondo. Falla anche tu. A ball can change the world. So can you. Make a donation today. Danmark, Italien, Danmark med ryggen mod muren. Danmark skal vinde den her kamp. Danmark i røde trøjer, Thomsen på mål, Petersen med bolden, dribler over midten, har Tandrup til venstre. Petersen i den lange hjørne, ja tak! 1-0 til Danmark, de danske drenge er tændte. Cantola bryder, åh, der er straffe! Hvad får han der? Puha, Danmark i gang, Cantola nede. Hårdt, hårdt medfart af den italienske anfører, nummer 9, Nabil Salahedin. Ellers er italienerne Andrea De Sanctis med nummer 7, stående inde ved dommeren sammen med Nabil. Over midten har de Alessandro Lauriola. På mål har de 6'eren Papa Omar. Og applaus og pænt undskyld fra Italiens side. Der er, italienerne hedder det, der er straffet til Danmark, Peter Schøen ved bolden. Peter Schøen bragte Danmark foran 1-0. Peter Schøen, der stort set på ene hånd forsøgte at få Danmark tilbage i kampen i går mod Indonesien. Indonesierne har tidligere i dag tabt til russerne, så alt er åbent, hvis Danmark vinder den her kamp. Peter Schøen mod Papa Omar. Peter Schøen mod Papa Omar. Peter Schøen over mål. Uha. Over mål. Kom igen, Danmark. Stadig 1-0 til Danmark. Til Sanctis, til Papa Omar. Mikkel Tandrup laver straf, eller frispark. Mikkel Tandrup spillede en skidt kamp i går, men jeg har skrevet i en artikel inde på www.ombold.dk, at Mikkel Tandrup, han bliver giftig i dag. Mikkel Tandrup mod Papa Omar. Mikkel Tandrup, det var så ikke så sindssygt giftigt, det han finder på der. De Sanctis med bolden. De Sanctis med nummer 7 ind til Nabil Salahedin. Over til 4'eren Alessandro Lauriola. På tværs til De Sanctis, så skal Thomsen op igen. Thomsen skal op. Så fremragende Thomsen. Fremragende Thomsen. 42 år. Smider sig som en vorhare derinde på banen. Cantola med bolden. God vending af Cantola. Få etableret angrebsspillet, drenge. Skal have styr på angrebsspillet, stille og roligt bolden rundt. Tandrup på tværs. Uha. Cantola med bolden. Tilbage til Schøen. Schøen prøver skuddet. Schøen har bolden. Nabil presser godt til skuddet. Der er frispark. Det er Nabil ikke tilfreds med for den italienske anfører, men han går dog hen og siger undskyld. Medina i højtalerne, det plejer at betyde god held for danskerne. Og så Tandrup først. Hey, Tandrup. Vi skal have kroppen længere ind over bolden, når vi sparker ud fra kanten, men det er udmærket at tage sparket første gang. Man kan ikke først stoppe bolden, så er Cantola fri. Ud langs banden, fint. Det var lidt, danskerne fik mange mål imod sig på i går. Spilte den op midt i banen, hvor de små hurtige indonesere simpelthen kørte rundt med de danske drenge. Frispark til italieneren, frispark til 4'eren Alessandro Lauriola. Tilbage til Nabil Salahedin. Over til De Sanctis. De Sanctis mod Thomsen. Godt taget, Thomsen. Du skal op igen, Thomsen. Peter Schøen. Ej, han er tæt på at bryde der, Peter Schøen. Og der bryder Cantola. Han er rutineret. Tandrup mod Papa Omar. Tandrup tilbage. Ah, vi får frisparket. Dommeren dømmer ellers første omgang. Fordel til Danmark. Det er rigtig, rigtig godt set af Marco Cantola. Den danske stjernespiller. En stjernespiller, der virkelig betød rigtig, rigtig meget for drengen i går efter nederlaget til Indonesien, hvor han med sin rutine, ja, han har prøvet mange ting. Den kære Cantola, han gik stort set ind og sagde, at de skulle holde deres kæft, da de stod og råbte hinanden efter kampen. Og så kom videre fuldstændig rigtigt. Peter Schøen over til Cantola, så skal Cantola bare tage sparket. Cantola, han er så dygtig med bolden, så han skulle tage nogle flere spark, det har vi talt om nogle gange. På tværs til Tandrup. Nej, Tandrup, du skylder efterhånden 6 mål. Men altså... Sådan er det. Det går ikke altid den vej, man vil have det.